Vi besøgte Aarhus-kunstneren Inge Hørup for at se hendes hidtil største udstilling med 85 billeder. Først en lille snak med godsejeren om annekset på Lundsgård Gods, hvor Inge Hørup udstiller. Det her sted er et sted, vi kalder annekset, og det er ca. 1800 kvadratmeter af den gamle avlsgård her på Lundsgård, som blev bygget i 1880'erne, og i dag er jo funktionstømt for landbrug. Oprindeligt har der stået køer og heste og alt muligt andet her på gården, og i dag er der kunst og musik og kultur og events og markeder. Jeg har, som jeg vist har fortalt før, samlet billeder sammen, kunst sammen fra de sidste 5 år af mine arbejdsprocesser. Og det har været en lang tur. Vi har været afsted i næsten 10 dage for at samle billeder ind fra Schweiz og Luxembourg og Edinburgh og 2 gallerier i Danmark. Og for eksempel så, hvis vi nu tager et af de der store billeder, det har været i Edinburgh, hvor jeg egentlig bare havde rullet det sammen og sendt afsted, såvel som det, vi startede med. Fordi de har nogle gigantiske chateauer og flotte store vægge, så det var jo lige mig. Så kommer det hele jo fantastisk til sin ret her. Jeg kan jo næsten ikke få vægeplads nok, og jeg synes... Det her, det passer mig. Jeg er i den grad i mit det, så jeg er meget, meget tilfreds med den her udstilling. Fordi billederne får den luft, de skal have. De ser egentlig ikke så store ud, selvom de egentlig er ret store, nogle af dem. De største er 3x3 meter. Dem har jeg ligesom 3 med af på den her udstilling. Det ene, det var det, vi så her. Mm. Og det andet, det er det, vi startede det herovre. Ja. Altså, der kunne man jo ikke se det, men når man kigger her, så ser det jo ret lille ud her. Ja. Ja. Jamen, jeg tror, hvis jeg nu havde dobbelt så meget vægplads, så ville jeg nok male bare endnu større billeder. Jeg udvider mig i forhold til den plads, jeg får lov at udstille på. Ja. Det her, det er forholdsvis nyt, og det har jeg fået lov at låne af galleri Elise Toft her. Og de har været så søde, mine gallerister, og sagt, jamen, du tager bare, det er jo sommerferie, og du skal da vise, hvad du har. Så held og lykke med det hele, og de har også sendt nogle af deres egne samlere afsted. Så det håber jeg, de kommer og kigger, hvad jeg har. Og du kan se her i... Det, der ligesom er lavet her det sidste års tid, der er jeg indflettet sådan meget naturalistiske spots, fordi jeg altså synes, det var forfærdeligt spændende. Jeg kommer til at svinge, kan jeg mærke på mig selv. Svinge mellem min gode gamle stil, men også med nogle frække nye naturalistiske tiltag. Og her, ja, det tror jeg altså ikke, du har set, for jeg kan huske det. Der har jeg jo egentlig, kan man sige... Et klassisk Inge Hørup-maleri, så lige smækkede 2 aber op på en. Jeg er jo selvfølgelig under indflydelse af tidens trend, og det er jo sådan, at naturalisme, supernaturalisme, det er jo fuldstændig hot for tiden. Og i de første år, der brød jeg mig bestemt ikke om det, men på et eller andet tidspunkt, så måtte jeg jo ligesom kapitulere og sige, at der var altså også noget, der var fantastisk spændende i det her. Og så laver jeg dialog med min samtid. Det er jo nødt til. Så derfor så kommer der de her nye strømninger ind i mine billeder. Og heroppe på første sal, der har vi faktisk noget af dit nye. Ja, det er nemlig nyt. Og jeg har fået øjne på blomsten. Hun holder en blomst og kysser lidt på blomsten, og blomsternes føler, det er blevet til øjne. Og så har hun lige fået en ræv med. Ej, det er flot. Ja, det er rigtig, så, rigtig smukt, poetisk og Det er helt smukt. Specielt. Jeg vidste jo ikke, hvordan jeg ville hænge op, da jeg skulle til at samle alle mine billeder fra alle mulige steder. Så jeg havde både noget, jeg lige var blevet færdig med derhjemme, jeg tog med,
Og så ellers rundt omkring, så tænkte jeg, jeg er nødt til at se det hele, inden jeg prøver at lave puslespil og få samlet tingene. Hvad er det sidste billede, du blev færdig med? Ja, altså noget af det sidste, altså det fra sidste år, det er det der store. Ja. Og det der er også fra sidste år. Og så har vi de to derovre, de mindre, de er også fra sidste år, og de to er også fra sidste år. Ja. Altså se, det her, det er jo så en glasfiberskulptur. Ja. Med sådan lidt, hvad hedder det, udstødning fra en knallert. Og så lidt inspireret af Niki de Saint-Fal selvfølgelig, og Tong Li. Så det er en danserinde, og egentlig er det perfekt, hun er blevet placeret heroppe på toppen af trappen, fordi hun løfter endnu mere og løfter blikket. Ja. Så vi ligesom får det her smukke loftsrum udnyttet rigtigt. Men Inge, hvor længe er sådan en udstilling? Hvor længe er den her? Den var fra i morgen, den 24. juni, og så til den 22. juli. Juli? Til og med, ja. Okay. Så der er mulighed for, hvis der er nogen fra Aarhusområdet, som gerne vil se... Ja, altså der er åben hver dag fra kl. 12 til 17. Fra 12 til 17? Ja. Og det er i Kerteminde i... Ja, det her annexet, annexet til Lundsgårds gods, ja. Og det er på Lundgårdsvej 15 i Kerteminde. Ja. Den her udstilling, som vi har her, den er vi meget, meget stolte af, vi har fået. Det er en ualmindelig flot udstilling, og den fylder lokalerne virkelig flot. Så altså, der er vi rigtig stolte af, at det er lykkedes den her gang, det her.